partiet Finurlighedspartiet. Og dette er Random-debatten. Ja, altså, det er første gang, vi sætter her, og det vil vi begynde på at være søndag, så det er jo bare med at komme i gang. Ja, indtil videre, så har vi fået 6 spørgsmål fra vores 6 flittige seere, som ser med indtil videre. Så ja, ja, vil du begynde, Bitte? Ja, Jette. Mit navn er Jytte. Mit navn er Birte. Der er en seer her fra Aalborg, som spørger, kan I lide japanske huse? Japanske huse. Det er meget kreative huse. Japanske huse er lidt for dængeligt og danglet og cirklet. Altså, mange gamle mennesker vil gerne bo i sådan nogle huse. Og mange unge mennesker vil gerne bo i enkle og hyggelige huse, i stedet for fællesede ting som japanske huse. Ja, det kan godt være. Nå, jeg tager den næste, Bitte. Okay, Jette. Jytte. Jette. Du er også ligesom Du er så barnlig. Og du er så gammeldags. Ligesom du lever i middelalderen, ligesom der, hvor hun er født. Tag til min hånd. Bitch, please. Jeg er 55. Jeg er 57. Lad mig tale ud. Undskyld, sikkert. Hun er lidt barnlig herovre. Jeg tænker, at mennesker skal også have lov til at tale. Hvorfor har alle børn i skolen ikke iPads? Jo, altså, børn er nok for fjollet til at have sådan en iPads. Og Jo, det er også alt, for det. Fjollet. ja, det er alt for moderne, og børnene går for den gammeldags manér. Børn har også brug for nye teknologier, og hvis de ikke kommer ud i verden og lærer de nye ting, så går det vel ikke. Ja, du tager det næste spørgsmål. Ja, Og jeg begynder på næste spørgsmål. Så er lavet af den mest ufantastiske Birte Hoffmann. Vi har fået spørgsmål. Jamen, jeg sagde også læst op. Ja, så vil vi sige, at vi lige har lavet den blog inde på det Facebook, som de unge jo bruger. Mennesker er så fantastiske. Ja. Og der kan I så følge vores debatter. Så I skal bare logge ind, eller hvad vi nu lige siger. Videre. Okay, og her er der en, der hedder Kirsten, som bor i Herning. Gammeldags navn. Hvorfor skal børn gå i skole til kl. 16, hvis skolereformen går i kraft? Det synes jeg faktisk også er en meget dum idé. Børn har brug for fritid. Ja. Er det noget, vi er enige om? Så ofte. Det er noget lækker kaffe, det her. Ja. Nå, videre med spørgsmålet. Ja. Det er så lige det næste. Kan I lide røv? Wow, det er ikke et frækt spørgsmål. Det er der lidt frækket, der har skrevet det. Ja, sådan noget vil gamle mennesker aldrig skrive. Nej, gamle mennesker er så kedelige. Men jeg vil sige, at jeg elsker røv. Ja, røv er meget fint, men det er noget meget privat. Er det rigtigt? Er det noget privat? Ja, det er noget, man bruger på disse, på det lille hus. Bitte, men det holder jeg værd. Hun er så barnlig. Undskyld for hendes opførsel. Sådan er de på dit parti. Undskyld, mor. Finurlighedspartiet er meget bedre end dit parti. Jeg vil sige, at Finurlighedspartiet er noget af det mest kreative og menneskelige af alle partier. Og du som siger, at japanske hus ikke er kreative. Nej, Vores parti er meget mere kreativt. de stinker af sushi. Ja, men sushi er også meget fin mad. Det spiser. Sushi er noget ulækkert klapsdags, og det er rå fisk. Jeg ved ikke, hvad det er. Hvorfor må man ikke køre i bil, når man er 13 år? Ja, det forstår jeg heller ikke. Det er et meget dumt spørgsmål. Det er 13-årige drenge og piger ikke nok ansvarlige for. Og I har ikke tillid til børnene. Nej. Min lille pige har da prøvet at køre hele vejen fra København til Køge. Hey, egen hånd. Og hvor gammel er din datter? Bitte. Hun er...
stemmeret, når man er 16 år, i stedet for 18 år? Hvad fanden var det for et spørgsmål? Lad mig lige læse det højt igen. Nej. 16-årige er ikke ansvarlige nok for at stemme. Igen, de har ikke tillid til børnene. I Finurlighedspartiet er de bare dumme. At du ved det. Hvad var det lige på de hed? Det er så lille, som man helt sådan glemmer det. Filihopspartiet. Du har simpelthen Jeg har siger, hun har en rød hjerte. Se, den er væk, hun er hugget. Må jeg lige prøve at putte med? Nej, don't. Så, hvad er det, du har øjet på med? Hvad? Hun slår mig. Jeg så ikke aldeles ikke, Alvin. Tak for kaffe. Ja, det var vist alt, hvad vi havde i dag i vores Random Day.